Ja, i dag så skal vi læse fra Johannes evangeliet 4. kapitel om en samaritansk kvinde. Men jeg har også følgende overbevisning, at en ting er, hvad jeg kan forberede, og hvad jeg kan have lagt på hjertet. En anden ting er, at Gud har større mig. Så lad os lige få hørt en gang, så kan vi have mere. Himmelske far, mægtige Gud, jeg takker dig og priser dig for hver enkelt, der er tror op i dag. Jeg takker pris for, at I skulle lade være med i det ord herfra, og bare inspirere en hver, der sidder hos mig. Vi går snart lysere og tidligere møde, far, for du er også lyst. Jeg takker dig, at du mit hjerte, far. Vær med i det. Amen. Ja. Vi så udspunkt om den samaritanske kvinde i Johannes kapitel 4. Og stykket har faktisk kun særlig tid. For midt i frustrationen for lidt tid tilbage, det at føle sig magtesløs og være frustreret over situationen, der råbte jeg til Gud og siger, Gud, fortæl mig, hvem du er. Fortæl mig, hvem du er. Og jeg slog op i Johannes kapitel 4, så vi kan læse stykket. Og må ikke, vi kan spore os lidt ind på, hvem er Gud så. Vi starter med kapitel 4. Og stykket her, det handler om, at Jesus, han er ved at døbe. Eller det vil sige, hans disciple er ved at døbe. Og han er på vej fra Judæa til Galilea. Det føler han sig nødsaget til. Og han kommer så forbi Samaria, ved en by, der hedder Sykar, nærheden af det stykke jord i Jakob og søn Josef. Og der står han med en kilde efter en træt vandring. Og han møder så den her kvinde, og det er det, vi hopper ind i vers 7. Der står, at en samaritansk kvinde kom for at hente vand. Jesus sagde til hende, giv mig noget at drikke. Hans disciple var nemlig gået ind til byen for at købe mad. Den samaritanske kvinde sagde til ham, hvordan kan du, en jøde, bede mig en samaritansk kvinde om noget? Jøder vil nemlig ikke have noget med samaritaner. Det er den første problematik, vi møder på vores vej. Og det er ovenikøbet kvinden selv, som pointerer over for Jesus, at hallo, hvad sker der lige her? Men Jesus er jo, som vi kender ham bedst, han er over loven, og han går op med de her retssædvaner og lovmæssigheder, som egentlig er forventelig af en jøde. Men Jesus er ligeglad, fordi det er noget helt andet, han gerne vil snakke om. Det kommer til nu her. Jesus svarede hende, giv. Jesus svarede hende, hvis du kendte Guds gave og vidste, hvem det er, der siger til dig, giv mig noget at drikke, så ville du bede ham, om han ville give dig det levende vand. Kvinden sagde til ham, herre, du har ingen spand, og brønden er dyb, hvor får du så det levende vand fra? Hun undrer sig lidt, man står der og skal snakke om det levende vand, og han har ikke engang spand til at fylde vandet op, det giver ikke helt mening. Men det er en del af en udvikling, vi kommer til. Ja, du er ikke spand, og brønden er dyb, hvor får du levende vand fra? Du er vel ikke større end vores fader Jakob, som gav os brønden og selv drak af det, ligesom hans søn og hans kvæg. Jesus svarede hende, enhver som drikker dette vand, vil give dem, ham skal aldrig evigt tørste. Det vand, jeg vil give ham, skal i ham blive en kilde, som vender med det evige liv. Kvinden sagde til ham, herre, giv mig det vand, så jeg ikke skal tørste, og gå herud og hente vand. Han sagde til hende, gå hen og kald på de på din mand. Jesus sagde til hende, du har ret. Kalde på ham og kom herud. Kvinden svarede, jeg har ingen mand. Jesus sagde til hende, du har ret, når du siger, jeg har ingen mand. For du har haft 5 mænd, og den du har nu er ikke din mand. Dertil svarede kvinden, der sagde du, nu sandt. Jesus snakker om det levende vand, og han beder hende også om at hente sin egen mand. Og hun svarer ham, det har jeg ikke, jeg har ingen mand. Og Jesus gennemskuer hende. Og i samme øjeblik, da Jesus gennemskuer den her kvinde, der sker noget i hende. Efterfølgende kan vi læse, kvinden sagde, herre, jeg ser du profet. For en tilfældig jøde, som den her kvinde møder ved brønden, til Jesus gennemskuer hende. Der sker noget andet i hende. Og nu går hun fra at være en tilfældig mand til at være profet. Det læser vi lidt senere. Kvinden sagde til ham, herre, jeg ser du profet, hvor fædre tilbedt Gud på dette bjerg, men I siger, at stedet, hvor man skal tilbede ham, er i Jerusalem. Jesus sagde til hende, tro mig, kvinde, der kommer en time af det hverken på dette bjerg eller Jerusalem, vi skal tilbede faderen. I tilbeder det, I kender. Vi tilbeder det, vi kender. For forresten kommer for jøderne. Men der kommer en time, ja, der nu. Det sande tilbeder skal tilbede faderen i ånd og sand. For det er sådan, tilbeder faderen vil have. Gud er ånd. En kvinde med en samaritansk herkomst, som ingen i jøden ikke har noget med at gøre. En kvinde, som har 5 mænd, hun har altså lidt brugt baggrund, det må vi bare sige. Men Jesus er fuldstændig glad. Han snakker med hende, og han begynder at åbenbare sig, hvem han er.
Han siger over købt til, at Gud er ånd. Og ånden kan kun virke i ånd og i sandhed. Hvis Gud kun kan virke i ånd og sandhed, så må han også være sandhed. Det må hænge unægteligt sammen. Og kvinden kender også en historie, blandt andet, at jøderne ikke får ses på samaritanerne. Hun ved også, at det er det bjerge, hvor den historie er forelagt. Det ved vi. Efterfølgende kan vi læse, Gud er ånd, og de som tilbeder ham, skal tilbede ånd og sandhed. Kvinden sagde til ham, jeg ved, at Messias skal komme, det vil sige Kristus. Når han kommer, vil han fortælle os alt. Jesus sagde til hende, det er mig, den der taler til dig. Det er mig, den der taler til dig. Jesus har åbenbart sådan, og sagt, hvem han er. Og så stopper den her samtale, og hun bevæger sig væk. Så lader spanden stå, disciplen kommer tilbage igen, og så står efterfølgende. De undrede sig over, at han talte med en kvinde, men ingen sagde noget. De undrede sig. Endnu en gang. Kvinde, Jesus taler, det er loven hele tiden, der bliver refereret til, at Jesus taler ud over loven. Han bevæger sig over loven også. Og så kommer så næste følge. Der kommer til at være et parallelt spil, nu disciplen kommer tilbage igen, og kvinden bevæger sig mod byen, der spanden stod. Og Jesus så siger til sin disciple her, og det står også i 31, i mellemtiden sagde disciplen til ham, Rabbi, kom og spis. Men han sagde til dem, jeg har mad at spise, som I ikke kender til. Da sagde disciplen til ham, må nogen have givet noget at spise? Igen menneskeligt hver gang, men Jesus bevæger sig bare derover i det næste stykke. I mellemtiden sagde disciplen til ham, der sagde disciplen til hinanden, må nogen have givet noget at spise? Jesus sagde til ham, min mad er at gøre hans vilje, som har sendt mig og fuldføre hans værk. Siger I ikke, 4 måneder tager det endnu, så kommer høsten, men jeg siger, at luk jeres øjne op. Se ud over marken, de er hvide til høst. Den, der høster, får allerede sin løn, og så var afbrudt til evigt liv. Så den, der sår og den, der høster, skal glæde sig sammen. For heller gælder ordet, en sår og en høster. Jeg sender en af jer ud til at høste, I ikke har slidt. Andre har slidt, men I nyder godt af deres liv. Det er egentlig ofte et stykke indleder med, at mange tager imod Jesus i form af dåben. Det er ganske vist disciplene selv, der går forud for Jesus. Men Jesus har sået, og de høster sig. Og Johannes har selvfølgelig også gået forud for Jesus. Det kan vi læse i 16 kapitel 40. Kvinden bevæger sig tilbage, og i den anden oversættelse står faktisk, at hun kom ind i byen igen. Jesus sammen med disciplene, hun på vej til byen igen. Der står der, at hun råbte, Messias skal komme. Der står således faktisk, kvinden sagde, jeg ved, Messias skal komme, og han kommer. Ja, den her står der, at hun råbte til befolkningen i byen, og de løb ud til ham, til Jesus igen. Og på den måde, så kan man sige, det er lidt en anden oversættelse, men jeg har så valgt at tage hverdagsdansen lige med det her angår, fordi hun handler på det ord. Og på mange måder, så har hun udvist på mange måder en adfærd, som stemmer godt overens med det, det handler om. På mange måder, så har hun jo, og selvfølgelig er hendes ord, så er der også mange, der kommer til tro på Jesus. Det sidste, der står i stykket, der står, nu tror vi ikke længere på grund af det, du fortalte det. Vi har nemlig selv hørt ham og ved, at han i sandhed er verdens frelser. Kvinden hun udviser 3 ting i den her beretning. Villighed, lydighed og ydmyghed. Hun ydmyger sig selv. Hun bliver ydmyget i form af Jesus, han gennemskuer hende. Altså bliver hun blottet. Hun er villig til at lade sin spand stå, velvidende om hun faktisk gik ud for at hente vand, som hun ikke skulle tørste. Hun har oplevet det levende vand. Og ydmygheden, villigheden kommer så også, at hun lader den stå, komme ind og forkynder Guds ord. Det må være udlægningen på en forventende god adfærd. Det her med de sande tilbedere, og Gud vil optræde i ånd. Der virker i os. Virker i sandheden, fordi han er sandheden. Og for det ikke skal være mine ord, der skal fremhæve, så har jeg fundet 3 skriftsteder, som bekræfter villighed, lydighed og ydmyghed. Og også skal være ordene, som vi skal tage med i dag. I Hebræerbrevet kapitel 5, vers 8, der står, skønt han var søn, hvor han lærte lydighed af det, han led. Det er selvfølgelig Jesus, vi snakker om. Han lærte lydigheden i smerten. Salmens bog, kapitel 22, vers 26-27, lyder således, du er min lovsang i den store forsamling. Jeg indfører mine løfter for øjnene af dem, der frygter Herren. De ydmyge skal spise og mættes. Kan man ikke sige, at Jesus har indfriet over for hende, hvem han er? Det vil sige, jeg er Messias. Jeg tror i højeste grad, at hun har vist den ydmyghed, der skal til for os, at Jesus skal åbenbare sig for hende. Og til sidst har jeg taget udgangspunkt i Efeserbrevets kapitel 6, vers 14-15, der står, så står der fast, spændt sandheden som bælte om landet, og I fører jer retfærdighed som brynje.
tag sådan sko på fødderne, villighed til at gå med fredens evangelium. Tre ting. En kvinde med en brud bagom. Fem har der været. Hun går vej, som fem om morgenen. De vælger at handle på, de løb ud til Jesus, der har været i to dage. Og så blev vi så ikke klar over, han er verdens frelser. Han kan noget, som andre ikke kan. I historisk kontekst, der ligger den fortælling, det er også, at på et tidspunkt er templet blevet brudt ned. Der er blevet bygget et nyt tempel også. Der har været en strid, kan man sige, hvor jøderne ikke har accepteret samaritanerne. Og det har været en eller anden spørgsmål om præstemyndighed. Præstekyndigheden er ordet. Men Jesus har bevæget sig endnu en gang over nogen. Hvorfor han også siger, at det ikke skal være i Jerusalem, men på dette bjerg skal tilbedes. Og det er ikke nu, at de sande tilbeder. Og når jeg læser det, så er også ikke nu, som vi står her i dag og tilbeder og siger tak. De tre parametre, der skal til for at få et langt og godt liv med Jesus, den viste den her kvinde. Det var ikke hendes baggrund, det var ikke de ting, hun havde gjort, men det var villigheden og evnen til at lytte og handle for det liv. Wow. Det var det, jeg havde med at dele med jer i dag. Jeg håber, at I kan bruge det og blive inspireret af det, selvom jeg var nervøs, så gik det jo alligevel. Tak for i dag.